viste i den forrige video, hvordan man kom igennem akkordvalget og stemmelægningen i den her øvelse, der hører til de første harmoniseringsøvelser. Men jeg vil gerne lige vise, hvordan man kan lave den samme øvelse i spredt beliggenhed. Den første øvelse, den lavede vi i tæt beliggenhed her. Men hvis jeg nu lægger sopranmelodien en oktav op, altså det skal I jo aldrig selv gøre, men hvis den havde ligget sådan en oktav højere oppe, så ville det være meget mere naturligt at lave den samme periode i spredt beliggenhed, fordi sopranen ligger så højt oppe. Hvis jeg nu kalder muligheden frem for at lave stemmer, så kunne man se heroppe, at C var den øverste tone, og så gik man ned til G, som var den næste tone, man mødte fra akkorden på vejen nedad. Det samme kan jeg jo så se heroppe, at når jeg går nedad, så fra C, så den første tone, jeg møder, er G. Men det var jo altså tæt beliggenhed. Nu er det spredt beliggenhed, så jeg går endnu længere ned til den næste akkordtone, jeg møder, og det er så E. Og når jeg så går ned i tenoren, så har jeg to C'er allerede, og jeg har et E, så der mangler altså et G. Og det får tenoren. Hvis man kigger på forholdet mellem den tætte C-dur og den spredte C-dur, så er der jo C både i sopranen og bassen, og det er der også her. Men G og E, de bytter plads. Alten havde G før, nu får den E, og tenoren havde E før, og nu får den G. Lige prøve at gøre det med den næste akkord, G-dur-akkorden. Jeg går ned fra D. Den første tone fra G-dur, jeg møder, det er H. Den springer jeg over, for det er spredt beliggenhed, og så går jeg ned til G, som er den næste akkordtone. Og så har jeg altså to G'er og et D, og så mangler der et H, for at det er en fuld G-dur-akkord. Sådan der. Igen kan man se, at før havde alten et H, nu har den et G. Før havde tenoren et G, nu har den et H. Så de to stemmer har sådan set byttet toner i akkorden. Yderstemmerne, de er, som de hele tiden har været. Hvis det passer, så betyder det vel egentlig, at det, der var tenorstemmen før, det bliver altstemmen, og det, der var altstemmen før, det bliver tenorstemmen. Selvfølgelig så ligger de forskudt en oktav, men når man bare laver bevægelsen vandret, så kan man sådan set bare kopiere tenorstemmen heroppe fra ned i altstemmen. Så den næste tone i tenoren heroppe, det er altså G, og det kan jeg så lægge i alten. Derefter et A i tenoren, det bliver til et A i alten, en oktav højere oppe. G til G, sådan der, og endnu et G, og et E. Så uden at tænke mig særlig meget om, så har jeg fået kopieret den gamle tenorstemme ned til en ny altstemme. På den måde kan jeg sådan set også ret hurtigt lave tenoren, fordi det må jo så være altstemmen fra før. G og H, G og H, og så fortsætter den med et C, og et C, og et C, og et H, og et G. Sådan der. Her har vi den i tæt beliggenhed, her har vi den i spredt beliggenhed, og I kan lige få lov at høre den en gang, inden at vi siger hej igen.